Velkommen til Teknikskolen HHX. Hos os er det hands-on fra dag 1. Vi arbejder med relevante og virkelighedsnære cases og lærer ting, vi faktisk kan bruge i den rigtige verden. Og det er jo rimelig fedt. Vi er spredt på 4 forskellige profiler, hvor erhvervslivet er integreret i vores undervisning og klæder os på til fremtiden. Økonomi og matematik i praksis. Det er din vej til at forstå og lede fremtidens virksomheder. På forretningsudvikling omsætter vi idéer til virkelighed. Vi skaber nyt som iværksætter og i eksisterende virksomheder fra koncept til markedet. Det ligger i vores DNA. På globale studier undersøger vi samfundsøkonomien og hvordan virksomheder kan drage nytte af den, strategisk og operationelt. Det finder vi ud af i et globalt perspektiv. På marketing analyserer vi virksomheder, markeder og målgrupper. Her handler det om at mestre kunsten at engagere og overbevise gennem strategisk kommunikation, så folk ikke falder i søvn undervejs. Og apropos. Vi er faglige, men vi må ikke glemme fællesskabet. Vi lærer sammen, bygger sammen og skaber minder, der rækker langt ud over klasselokalerne. Teknikskolen HHX. 3 år med mening.